Philipsen har malet det her billede med en impressionistisk teknik, det vil sige, at oliefarven er sat på i små, adskilte strøg og i klare farver. Det er noget, man særligt oplever, hvis man går tæt på billedet. Hvis man så går lidt tilbage, så samler det hele sig, fordi øjet så ikke længere skiller de adskilte strøg. Den malteknik, som Philipsen bruger her, er meget velegnet til at skildre det her lidt flimrende, bløde lys, der falder ned gennem træerne i maleriet. Man kan også se, at han flere steder har brugt en forholdsvis tør farve, som så kun har afsat sig på toppen af det underliggende lag, når han har trukket penslen henover. Og den teknik er med til at forstærke den her virkning, som den impressionistiske malemåde giver. Den her lidt brudte effekt. Teknikken giver også maleriet en meget levende og lidt ujævn overfladetekstur. En malteknik, der minder meget om Philipsens i det her maleri, finder vi i et andet maleri, der er lavet næsten 20 år senere, nemlig Peter Hansens Legende børn på Enghave Plads.